Teknologien rykker sig hele tiden, og det samme gælder vores hvidevarer. Vi vil garantere dig, at du får det meget sjovere i køkkenet, når du køber det her Family Hub kølefryseskab. Family Hub er et smart interaktivt kølefryseskab med touchskærm, der kan håndtere alt fra dine madvarer til kommunikere med familien og underholde dine gæster. Kameraet på indersiden tager billeder af maden, hver gang døren lukkes, så du nemt kan se, hvad du mangler at handle ind, når du er på vej hjem fra arbejde. Du kan også meget nemt lave en indkøbsliste på touchskærmen. Derudover så kan du også gemme hele familiens kalender på skærmen, så du ikke glemmer de allervigtigste begivenheder. Du kan endda også sende billeder og beskeder fra din telefon til skærmen. Og derudover så kan du også høre musik gennem køleskabets højtaler, eller endda få læst opskrifter højt. Du vil derudover også få rigtig smarte og innovative opbevaringsmuligheder i skabet her. Du finder alt lige fra flytbare hylder, en flaskehylde, grøntsagsskuffe og en chefzone skuffe, som er den nederste af skufferne. Den vil sørge for, at temperaturen altid er 2 grader lavere end i resten af køleskabet. Og det giver dig mulighed for den længst mulige opbevaring af dine madvarer. Som en bonus så får du også ekstra tilbehør med til skabet. Du får en chefpan, som er et fad med låg, hvor du kan optøre marinere kød i, men du kan også tage den direkte fra køleskabet og sætte den ind i ovnen. Det her skab har derudover 2 separate køleluftsystemer. Fordelen ved det er, at der er sikret en helt korrekt temperatur og luftfugtighed i både køleskab og i fryseren. Og det giver faktisk rigtig god mening, at et skab med 2 forskellige funktioner også har 2 forskellige systemer. Køledelen og frysedelen stiller nemlig helt forskellige krav, og det løser de 2 separate systemer bedst muligt. Det bedste af det hele er, at luften fra køleskabet ikke vil ende i det, du opbevarer i fryseren eller omvendt. Og for at minimere temperaturudsvingninger, så har det også Samsungs Precise Chef Cooling teknologi i køleskabet. Ved at den har det, så kan temperaturen holdes så jævn som muligt, og det gør, at madvarerne holder sig længere. Teknologien er faktisk så avanceret, at den kan holde temperaturen inden for et udsving på kun 0,5 grader. Og hvis det ikke var nok, så har frysedelen også antifrostfunktion, som betyder, at skabet afrimer sig selv automatisk. Og det gør bare din hverdag endnu lettere, da du ikke behøver at sætte hverken tid eller kræfter af til det. Hvis du er i tvivl om det mindste, så sidder vi klar ved telefonen for at hjælpe dig.